Så tør. Fedt, hun ikke engang vågner. Hej. Vi optager vi. Hej, velkommen i Dødens Hule. Vi har været i byen, og Pik er blevet overmældt af tus. Det er ikke vildt som en tus. Det er en Makedons tus. Hun kan slet ikke klare det. Hun har fået chimbomber. Hun har fået mustache. Hun har fået tattoos. Vi mangler lidt mere mustache. Mere! Nå, men derfor vi kan gå videre til hendes overarm, som er fuldstændig imprintet med nazistiske og narcissistiske udsprog. Det er rigtigt. Ordsprog. Jeg kan mærke, Ramme, han føler, at han skal have brug for at skrive noget racistisk. Lotte, shot, værelse, shot, snot, nej, og I got a big penis. Det er det, der bliver, det er seriøst, det er det, der bliver fyret på, det bliver der fyret på nu. Det er kraftedeme, det er alvorligt her. Det er alvorligt. Det bliver stort, og det bliver Big B.